CSR-mærket er et mærke, som bliver tildelt virksomheder, som gør en særlig social indsats i Horsens Kommune. Og vi er rigtig stolte af at være en del af de virksomheder. Vi tror på, at vi kan gøre en forskel for mennesker, der har svært ved at komme ind på arbejdsmarkedet. Og det er en stor del af vores værdi af virksomheden, at vi gerne vil gøre noget for andre, og gerne gøre en positiv forskel. Og for os er at gøre en positiv forskel jo både for hinanden og for den virksomhed, vi er i, men det er også det lokalsamfund, vi er en del af. Vi har ansat flere mennesker, som er på kanten af arbejdsmarkedet, blandt andet for at få ind i det fællesskab, det er at være en virksomhed og være en arbejdsplads. Og det tror vi på at gøre en enorm forskel. Ikke kun for os, men også for dem. Og det kan være i form af flexjobber, det kan være småjobs, det kan også være i form af praktikpladser. Som vi har gjort flere gange, også i løbet af det sidste år. Det tilfører ny viden. Det gør os det muligt for os at teste nogle nye arbejdsopgaver, som vi måske ikke har i huset, men som vi godt vil have en idé om, vi godt vil udvikle. Og så er det en rigtig god mulighed at få afprøvet nye medarbejdere, og for dem at få afprøvet os som arbejdsplads. Jeg er rigtig glad for at være min. Jeg føler ikke, at jeg flexjobber her. Altså, jeg arbejder lige fod med alle andre, og der er ikke nogen, der... Jeg føler ikke, der er nogen, der sådan tænker over, at jeg flexjobber. Jeg har en helt normal hverdag. Og det gør, at jeg har en helt normal hverdag og går på arbejde. Jamen for mig betyder det socialt ansvar, at man kigger på mere end bare sig selv som individ, men også mere sig selv som virksomhed, men man er en del af det samfund, man lever i. Del af verden, en del af Danmark, men også en del af det lokalsamfund, som vi er en del af i Horsens. Og det er der, vi skal rekruttere nye medarbejdere i fremtiden, i høj grad. Og gør det allerede. Men derfor er det også vigtigt for os, at vi bidrager til at få udviklet talent i Horsens, og udnytter de mennesker og de kompetencer, der allerede findes. Uanset om det er fuld tid eller få timer om ugen, det er ikke det, der er så vigtigt for os. Det, der handler om, er, at det giver mening for virksomheden NEETS, og at det giver mening for den person, som skal ind i virksomheden. Jeg tror, vi som virksomhed skal blive ved med at tage et ansvar, både for hinanden som kollegaer, men også for at inkludere andre i virksomheden. På den måde der skaber vi værdi for andre end os selv, og det giver værdi for os.